velkommen til. Jeg er Svend Kalite, og i dag skal vi have Oscar-uddelingen af PC og PS3-spil. Så lad os bare komme i gang. Hej på YouTube. Det er Oscar-uddelingen, og det er Christian, min fætter, og Victor, som I nok kender mig. Oscar-uddelingen, vi har skrevet tingene ned på den her tavle. Ja, og det er PC og PS3-spil. Ja. Ja. Og vi starter med at lægge ud med årets fedeste navn. Årets fedeste navn. Call of Duty Advanced Warfare. Ja. Det er bare det fedeste fremtidsspil. Ja. Det fedeste fremtidsspil, fordi man har jetpack og alt muligt. Ja. Årets klammeste spil er Left 4 Dead. Left 4 Dead 2. Det er seriøst klamt. Det er så klamt, mand. Hvorfor? Fordi der er blod, og de skriger, det er zombier, og de løber. Ja, det er jo zombier. Boomerbræk. Jeg hader det spil, men jeg får heldigvis ikke meget om det. Årets nyeste spil? Årets nyeste spil? Det er AV og Ghost. AV og Ghost? Jeg har godt nok ikke taget AV eller Ghost med, men AV er her. Ja, han har Ghost-spil, og det her det er Advanced Warfare. Kedeligste spil? Kedeligste spil? Black Ops Edge. Black Ops Edge. Helt klart. Anbefales ikke. Hvorfor ikke? BO1. Hvorfor ikke? Det er så dårlig grafik, synes jeg. Og det er pisse kedeligt, fordi der er ikke særlig god lyd. Altså, det var sådan, der er ikke noget musik i og sådan noget. Nej, det er bare kedeligt. Årets mest blodige spil? Årets mest blodige spil? Left 4 Dead 2. Left 4 Dead. Left 4 Dead 2 igen. Hvorfor er det blodigt? Zombier er der nok med. Er der nok? Ja. Ja, zombier. Det er den korte forklaring. Ja. Og så den mest eftertragtede i hele verden af alle priser og alle spil. Årets spil. Hvad blev det? Black Ops 2. Hvorfor blev det Black Ops 2? Det er det bedste spil nogensinde. Hvorfor? Helt vildt. Og man siger, der er den bedste trickshot sniper i. Men overhovedet kan få. Og ja, alt. Det har bare det hele. Den fede musik. De fede tegn, man kan lave, og det hele. Yes. Tak for i aften. Det er... Ses. Ja, vi ses næste år. Ses næste år. Til næste Oscar-uddeling til nogle andre ting. Nogle andre spil. Nye spil. Eller nye priser. Eller tv-serier. Og hej.